Det man kan sige om finanspolitik, ikke, det er jo, at det der er fornuftig finanspolitik, i hvert fald det vi sådan kalder konjunkturmæssigt, jamen hvad er det, det betyder? Det betyder, at hvis økonomien den har det dårligt, jamen så er det egentlig fornuftigt, at finanspolitikken den bliver lempet lidt, så når der kommer lidt mere gang i økonomien. Og omvendt, hvis økonomien den er overophedet, den har det rigtig, rigtig godt, og arbejdsløsheden er rigtig, rigtig lav, jamen så er det egentlig fornuftigt, at finanspolitikken den ligesom holder lidt igen. Og det vi så bare ligesom må konstatere, det er, at den der fornuftige finanspolitik, som jeg lige har prøvet at beskrive, jamen den blev ikke holdt inden krisen. Og det vil altså sige, at i den periode, der var inden krisen, hvor økonomien virkelig var god, og arbejdsløsheden var lav, og boligpriserne steg, og der var fuldt tryk på alle kedlerne, jamen det der så skete inde med finanspolitikken, jamen det var egentlig, at man lempede finanspolitikken. Og det vi kan se, det er, at det offentlige forbrug, det steg, altså det som bliver brugt af det offentlige, det steg altså meget mere, end det man egentlig havde planlagt. Så man kan sige, måske egentlig planlagt, men måske sådan nogenlunde fornuftigt, men så kunne man altså ikke holde budgetterne, og de offentlige udgifter, de steg altså meget mere end planlagt.